Lene og Pia, en tur i skoven, dyrene venter, på Lene og Pia. Hey, vi er travlt nu. Nå Pia, hvad er det helt, vi skal lave i dag? Kan du forklare os lidt nærmere om det? Ja, Lene, nu skal du høre. Altså, vi skal finde noget om formering og biodiversitet. Men jeg tænker, at skoven den er jo rigtig stor og dejlig. Så vi må hellere lige gå rundt og lede lidt. Ja, Pia. Lad os se at komme i gang. En skov er stor, og der er masser af ting, vi skal nå. Hvor er vi nu, Pia? Vi har jo gået et stykke tid. Kan du svare os på dette spørgsmål, jeg har undret mig over? Ja, Lene, nu skal du høre. Jeg har fundet vej til den her flotte mose. Er den ikke smuk? Helt grøn og dejlig. Det kan kun betyde, at der er mange lækre planter og en masse dyr. Jeg kan allerede se nogle orange snegle, hvis du kan se dem. Ja, og så den derovre. Det projekt, jeg gerne vil føre nu, det er, at jeg vil filme dem, og man kan se, at de er på vej mod hinanden. Så jeg tror, at de er i gang med en god formering her. Så det vil vi gå i gang med nu. Hej Lene, nu skal du høre. Her er der nemlig tale om en ukønnet formering. Fordi at skovsnegle, de er nemlig intet køn. Det er ret smart. Så behøver de ikke at finde en af det modsatte køn, når de har lyst til at parre sig, ikke? Det sker, når en organisme formerer sig, f.eks. ved stiklinger, eller når en encellet organisme deler sig. Kønnet formering er en blanding af hanlige og hunlige kønsceller. Hos flercellede planter og dyr laves nye dyr oftest ved kønnet formering, f.eks. hjorte og mennesker. Nogle organismer har derimod ukønnet formering. Det vil sige en formering uden forudgående blanding af kønsceller, f.eks. som vi lige så før, skovsnegle. Biodiversitet er et slags andet ord for artdiversitet. Det vil sige variation af forskellige slags dyr inden for et område. Man kan også undersøge biodiversiteten i f.eks. en skov, og så undersøge, hvordan de forskellige arter parrer sig, f.eks. om det er kønnet eller ukønnet formering. Nå, nu fik vi den viden. Nu tror jeg, at vi skal videre og se, om vi kan finde mere om formering og biodiversitet. Planter formerer sig faktisk lidt ligesom dyr. Det er nemlig også ved kønnet og ukønnet formering. Når det er ved ukønnet formering, er der f.eks. ved yngleknopper eller jordstængler. Det er f.eks. ukønnet formering, når svampe formerer sig. Altså bliver resultatet 100% identisk afkom af moderplanten. Når planter formerer sig ved kønnet formering, foregår det f.eks. som med bier og blomster, hvor der foregår en bestøvning, hvor der så dannes frø, og når de frø så er modne, lander de på jorden. Og så vil vinden flytte rundt på dem, indtil de lander et sted, hvor de vil vokse selv, blive befrugtet og selv få frø.